SimplySo for Office 365. Get work done. Her er Mette, Ane og Peter. De er ansat i den samme virksomhed og har ofte behov for at arbejde med de samme filer. Mette, Ane og Peter skal gemme alle deres filer på SharePoint. Det synes de er svært, så det ender ofte med, at de benytter sig af Dropbox og andre services, selvom deres IT-chef ikke er glad for det. Når de samme filer er gemt flere forskellige steder, mister de hurtigt overblikket over, hvilke filer, der er nyest, og hvem, der har adgang til hvad. Med SimplySo til Office 365 får de et enkelt og effektivt værktøj, der gør det let at arbejde sammen og dele filer på kryds og tværs, selv når de er på farten med en tablet eller smartphone. Her kan medarbejderne indgå i arbejdsgrupper og projekter, deltage i diskussioner, uploade fotos og filer, søge efter indhold og meget mere. Alt sammen uden at data på noget tidspunkt flyttes fra det sikre miljø i SharePoint. SimplySo for Office 365 forenkler brugeroplevelsen af SharePoint, så det bliver lige så nemt at bruge som et hvert socialt medie. Uanset hvilken enhed du vælger, gør det responsive og intuitive design det muligt for brugerne at fokusere på det vigtigste, at få arbejdet gjort, uanset om de bruger en PC, tablet eller smartphone. SimplySo for Office 365. Get work done.